Hej, mit navn er Uffe. Dette maleri, det tager afsæt i at arbejde nonfigurativt og figurativt. Jeg tilstræber at have en vekselvirkning mellem det lette til transparente, samtidig med, at jeg bestræber mig på at have nogle linjer, og samtidig bestræber jeg mig på at have noget enkelhed. Jeg starter ud med at bruge farverester og arbejder i nogle tynde, laserende lag på tørt papir og ligesom arbejder meget skitsemæssigt. Her er det vigtigt, at jeg ikke kommer til at overgøre det, så jeg ligesom bevarer den lethed, der kan være. Dernæst så bruger jeg noget, der hedder Artcraft. Det er vandbaseret kul, som har samme egenskaber som afferal. Det vil sige, at jeg kan opløse det med vand og ligesom arbejde med overgangen, men samtidig kan jeg så også arbejde med noget, der er koncentreret. Jeg tørrer billedet, bruger hårtørre her, og billedet nærmer sig i sin afslutning her. Det kan være godt at have en intention, en idé, en fremgangsmåde, men samtidig så er det også vigtigt i processen, for mig i hvert fald, også at kunne være fri i forhold til det, så ligesom være med det, der opstår, være til stede med oplevelsen. Tak fordi du kiggede med. Håber du er blevet inspireret. På min hjemmeside uffebosen.dk kan du finde flere apparater og kurser. Jeg holder kurser. Det kan både være landskab, hvor man både arbejder med det figurative og abstrakte. Og, ja. Tak herfra.